Vi skal nu vise, hvordan den kinesiske kampsport Jiu-Jitsu vil udføre forskellige tricks på denne her tykke, meget tykke plade. Ja, og vi har sensei herovre, det er Jens Jiu-Jitsu. Og I kan høre gongongen er i gang, og vi har Jeppe, som er træningsleder. Så, og vi kører, og det er forskellige tricks. Nu. Nu. Gå i seng! Det er samlet energifelt. En, yes. Mester Jing Jing Forsrulle Bling Bling! Mester Gå i seng Engling! Goddag på det ting, far. Fing.